Ja, vi vil fortælle jer lidt om den offentlige sektor og forskellige ting i sammenhæng med det. Og jeg vil starte med at fortælle lidt om den offentlige sektors opgaver. Og den har 4 opgaver. Det første det er udligning af indkomstforskelle. Og den her omfordeling den sker via skatter og indkomstoverførsler. Og nummer 2 er regulering af økonomi. Det er jo sådan, at den offentlige sektor påvirker samfundsøkonomien i høj grad, hvor hele 30% af produktionen finder sted. Og den tredje, det er afhjælpning af markedsinterventioner. Man har en velfungerende markedsmekanisme har som en central forudsætning, at der er en masse udbydere som konkurrerer mod hinanden. Og det er fordi, at hvis der kun var få, så ville de let kunne styre priserne, og så vil borgerne også betale overpris. Og der har vi et centralt begreb, som er asymmetri, og det betyder en offentlig indgriben fra markedet. Og til sidst har vi regulering af adfærd, og det er jo bare regulering af borgernes adfærd inden for bestemte områder. Det kan være i forhold til rygning, overvægt osv. Tidligere nævnte jeg indkomstoverførsler, og det betyder omfordeling af livsindkomster. Og ofte forbinder man det med, at det er en omfordeling fra de rige til de fattige, men det gælder også fra ikke-syge til syge og fra folk med arbejde til arbejdsløse. Og der har vi 3 funktioner. Den første det er forsikringsfunktionen, og det gælder ved, at den offentlige sektor fungerer som et forsikringsselskab til hvilket som helst uheld, og det kan være sygdom eller arbejdsløshed osv. En tredje eller en anden er omsorgsfunktionen, og det er en tidligere civil opgave, som nu er en velfærdsopgave, og det kan for eksempel være ældreforsorg eller barselsorlov. Og en tredje er investeringsfunktion, og det er selvfinansiering af sin uddannelse, og det har vi blandt andet SU. Og det hele det virker som en sikkerhedsnet, som også er kernen i et velfærdssamfund, og det er ret til hjælp, hvis man er syg, arbejdsløs osv. De her offentlige opgaver, som Dalle har snakket om, de bliver finansieret af det, vi i Danmark kalder skat. Og skat det er en obligatorisk ydelse, som alle borgere i Danmark skal give til den offentlige sektor. Den her skat, vi har i Danmark, det kører efter evneprincippet, og evneprincippet det betyder, at den gruppe af mennesker, der kan bære og stærkest bære, de kan bære mest, de skal bære mest, derfor skal de betale flere penge i skat. Ja, og så er hele spørgsmålet omkring, hvor høj og hvor lav skatten skal være i forhold til, om det giver folk incitament til at arbejde eller ikke til at arbejde. Og det er en rigtig svær balance at finde, fordi at skatten har 2 modsatrettede effekter. Og de hedder indkomsteffekten og substitutionseffekten. Fordi man kan stille sig selv spørgsmålet om skattelettelse for mennesker til at arbejde mere eller mindre. Indkomsteffekten, den påstår, at man har lyst til at arbejde mindre, hvis man får en skattelettelse. Fordi at ved en skattelettelse, så har man lige pludselig flere penge for de timer, man normalt arbejder, og derved så har man flere penge til sin fritid, og man vil hellere bruge dem i sin fritid. Men den her substitutionseffekt, den påstår, at en skattelettelse får os til at arbejde mere, fordi lige pludselig så kan vi tjene mere på de timer, vi arbejder. Derfor har vi lyst til at bruge mere af vores fritid på arbejde, fordi så får vi flere penge. Fordi at hele spørgsmålet er, hvad fritid er værd for mennesker. Om det enten er, at den er meget værd, og hvis en skattelettelse vil få os til at bare arbejde det samme, fordi at vi kan lige pludselig gøre mere for de penge, men på den anden side kan det også gøre, at vi får lyst til at arbejde mere, så vi får endnu flere penge, men mindre fritid.